Hej så alle sammen, velkommen til endnu en video. I dag, venner, så skal vi simpelthen åbne 12k FIFA points. Og Rule Breakers udkommer her om 3 minutter. Klokken er 3 minutter i 7. Og det bliver spændende at se, hvilke kort der kommer ud. Der er selvfølgelig kommet nogle leaks og så videre. Og så har vi altså en af vores gode mods og seere her, som Shoxy, der har giftet mig sindssygt mange subs her på det seneste. Har altså også været til rådighed her og simpelthen lånt os, eller vi har så ikke lånt accounten, vi er over SharePlay her. Som jeg kan se, vi er over SharePlay. Og ja, han har simpelthen lavet os åbne for 12k FIFA points. Og så kan vi jo se, hvad får man ud af 12k FIFA points. Er det worth it, eller er det ikke worth it? Det bliver spændende at se. Der kommer nok nogle promo packs her om 2 minutter. Og ja, det bliver også spændende at se, hvordan holdet overhovedet kommer til at se ud. Så jeg skal da også være klar på Twitter og så videre, sådan til at jeg kan se, hvad det bliver til. Så, og så håber vi selvfølgelig på, at der kommer nogle promo packs, når det er. Så jeg sidder klar til at se, hvad det er, det bliver til, og så har vi kontakt med ham her. Nu kan det 1 minut til. Lad os se præcis tiden. Den siger 30 sekunder. 30 sekunder. Så bliver det spændende at se, hvad vi kan få fat i. 10, 2, 1, og den er 19. Så lad os da gå ind og se, hvis vi kan finde i butikken her. Okay, Haaland er ude, eller hvad? Nej, kan det passe? Er Haaland ude? Kan man se dem? Er det noget... Okay, det er ikke noget... hvor man skal skynde sig. Det er bare, der er bare packs. Ja, vi kan tage det lidt med ro. Vi kan tage det lidt med ro, fordi det ikke er... Ja, der er ikke et specifikt antal. Så lad os se, om vi kan finde holdet overhovedet, om der er nogen kort. Og lige opdatere på Twitter, der må der komme ud. Fordi der er holdet simpelthen. Okay. Haaland, Casemiro, Arnold, David Silva, Rüdiger, Dembélé, Diaby, Arnautovic, Coates, Injeka og Ripar. Okay. Se om vi kan få fat i nogle af dem. Det kunne være sindssygt. Jeg tænker bare, at vi skal åbne. Jeg ved ikke, om kan man åbne dem alle sammen. Alle promopakkerne. Der er... Okay, det kan man ikke, for der er 10 af dem her. Hvordan gør vi? Skal vi bare køre 10 af dem her? Jeg finder lige hurtigt ud af det. Okay, han siger altså, at vi skal tage 10 de her 50k pakker. Så bliver det spændende at se, hvad det kan blive til. Vi er sikret en 83 rated. Så lad os da håbe, at der kommer noget godt. Kom så EA. Den første her. Er det 12k points worthy her? Hvad siger vi? EA? Hvad siger vi? Kom nu, please. Please. Det er en walkout. Det er ikke den bedste walkout, men det er en walkout. Det er en Sergio Busquets walkout i den første. Decent. Vi tager det. Det er god start. Det er dejligt. En lille walkout der. Det kan man altid bruge til noget. Okay, over i en form. Decent nok. Jeg tænker bare egentlig, at vi gemmer det hele, så kan han nok sortere det bagefter. Men decent. Walkout i den første. Det vi kan da godt, hvis vi holder på en streak på ren walkout, så vil det være lækkert. Kom så EA, please. Et eller andet sindssygt. Hvad har vi at hive op af hatten her? Det er bare et board. Hvad er det for ellers et board? Et højre wing. Det er en Asensio. Er ikke lige så god som den første der. Den er en skuffende. Også fordi man har sikret en 83 rated. Så er det ikke så godt, at det er 83 rated. Fik dog en del 83 rated. Okay, 4 83 rated dog. Men ja, ikke det bedste. Vi håber lige på lidt bedre magi her. Vi laver lige sådan en her. Whoop. Sådan, så har vi lige glitchet den. Kom nu. En lille albue. Whoops. Kom så, EA, please. Det er også kun et board, EA. Hvad er det, der foregår? Vi skal ikke have De Gea. United. Nej, det gider vi ikke. Det er simpelthen ikke noget, vi kan råbe hurra for. Det er det godt nok ikke. Hvad er der ellers i pakken? Emilio Gomes. Men jeg ved ikke, om han går. Ej, det er godt nok ikke meget, han går for mere. Hold da fast. Men ja. Ja, okay. Ellers ikke noget sindssygt. Det er også vildt, fordi sådan som Marlen og Gomes burde gå for noget på det her tidspunkt. Men det gør de ikke. Vi smider ham derop. Kom nu, EA. Nu skal den liste op. Vi startede rigtig godt ud. Nu glitcher vi lige her igen. Nu ved de ikke, hvad vi laver. Og så skal man ryste controlleren. Det har jeg hørt. Så ryster vi. Og så er der altså bare packs. Præcis. Der er en walkout. Det er så en Modric. Ikke den bedste i verden. Ikke en scream. Det var jo det, vi gerne ville have. Vi vil rigtig gerne have en scream. Men vi tager endnu en walkout. En Modric. Går nok heller ikke for så meget, desværre, igen. Altså, der er bare ikke meget, der går for noget. Men vi tager det. Det er jo sådan, der. Og en Zlatan og en Foden. Foden går han stadig for lidt. Ja, det er med tryk på lidt der i hvert fald. Men får der en walkout. Det er da altid noget. Nu kan vi simpelthen også godt lige hive en eller anden scream op af hatten. Det gad jeg godt. Et til circuit scream. Hvis jeg har sagt scream, så er det godt nok sagt forkert. Det er selvfølgelig rule breakers. Jeg håbede på alt, det ville være scream, men det blev det desværre ikke, så Quack er ked af det. Like for mig. Det vil jeg ikke. Ja, vi går videre. Kom nu. Vi har åbnet 400k, eller 50k pakker. Vi kunne få 2 walkouts. Vi skal have en mere. Vi skal have flere walkouts. Det vil være fedt. Det får vi i hvert fald ikke her. Vi får et dårligt board, fordi det er en Kramaric. Det er i hvert fald et dårligt board. Det er det godt nok. Puha, den er ikke god. Men sikkert 83 rated, og så få en 83 rated, det er jo ikke helt godt. Vi har fået en Renato Sanchez. Det går nok heller ikke for... Nej. 2K. Hold da op. Ja, den er ikke helt god. Vi
Vi må lige back on track her. Back on track. Få noget sindssygt. Få noget sindssygt, okay? Kom nu, EA, please. Vi er halvvejs nu. Det skal være en walkout. Det er det ikke. Det er et board, EA. Fransk board. Venstre bare. Kom så. Forkert. Hernandez. 83 rated, og den forkerte Hernandez, det er altså bare ikke i orden, EA. Det er bare ikke i orden. Det er ikke i orden, det her. Nej. Der er altså nogen, der burde være rule breakers her. Det synes jeg. Haaland kan vide, om han har et sindssygt kort, om der er noget skills på ham, eller et eller andet. Spændende at se i hvert fald. Kom nu. 4 tilbage. Kom nu, EA, please. Nej, en board igen. Det er det Kjær. Det er det ikke engang. Det er Højbjerg. Ej, det kan jeg synes ikke være bekendt, mand. 12k FIFA points, og det her, det vi har fået. Eller ja, vi har brugt i hvert fald en del af dem, og vi har kun fået det her indtil videre. Det er altså ikke i orden, EA. Det er ikke i orden. Det vil jeg lige løfte pegefinger. Jeg vil sige, hvis det er i hvert fald ikke god reklame, EA. Jeg sidder og filmer, så I skal jo give gode ting. Det er 7.000 FIFA points, der er blevet brugt indtil videre, og vi har kun fået 2 walkouts, og det er Modric og Busquets. Men nu sker der noget. Kom nu, rule breaker. Det er en walkout. Det er en hero. Altså en lille Mario Gomez der. No way. Vi får altså Mario Gomez. Det er selvfølgelig ikke, som sagt, på vores egen account, men Shoxy får altså en Mario Gomez der. Der sker noget. Vi ser walkout med det samme. Der har de godt nok ikke fjernet det der med, at de kommer ind senere. Der står han bare klar. Mario Gomez. Første hero-kort, jeg har packet. Jeg så Noah fra Esbjerg, min holdkammerat, pack en anden hero, da vi var til bootcamp, men jeg har ikke selv gjort det. What the heck, man? Puha, han skal også komme nu. Alaba! Okay. Hvad foregår der? Lige også nogle coins der. Og så Mario Gomez. Hvad sker der nu? Han går så ikke engang 100k. Det er så sygt. What the fuck? Nå, okay. Men stadig en hero, simpelthen. Det er så vi har prøvet det. En hero og en form i den samme. Ikke dårligt. Og Sabitzer var der rigtig mange, der har sagt, at han ville blive rulebreaker. Det gjorde han så ikke, kan man jo sige. Så der kan man jo sige os over det. Fordi så havde vi fået en rulebreaker. Måske, det ved jeg ikke. Det har været fedt i hvert fald. Men sindssygt nu. I har hørt det der med, at de skulle give god reklame for deres FIFA points. Så kan jeg love dig, så får man packlock. Jamen EA, I ved, der bliver filmet lige nu. Det er nu, I skal give gode packs, hvis I skal reklamere godt. Så giver I lige det der. Okay, I er tilbage. Okay, nu stopper det. Så ja, det er jo så en anden venstreback. Dinje. Okay, heller ikke det fedeste. Hvad er Davis måske, der ligger derinde. En form. Okay. Kamaravinga. Ja. Gomez. Vi får endda også Hernandez. Hvor er det troll? En lille informer sådan lidt. Fint nok. Den sidste 50k pakke, så er vi nødt til at tage 25k pakker for resten. Så ja, sidste forsøg. Kom så, ja, det bliver en pinky pack. Little pinky pack. Kom nu. Boom. Please, EA, please. Det er en god. Okay, det er en form, så ved vi ikke helt. Det er en mount. Så er det jo mega godt jo. Kom nu, en Chelsea-mand herovre. En form mount. Det tager vi. Den klapper vi meget af. Ja, det gør vi. Rigtig glade herovre. Rigtig glade. Vi gør den her og det hele. Rigtig flot. Godt i. Der kan jeg godt tænke lidt. Okay, måske godt. Der kan godt være lidt andre sager i. Var der ikke. Men vi tager en mount. Jeg tænker ikke, han går for så meget desværre. Selvom han burde. Nå, vi gemmer. Op med jer. Så er det 25k packs for resten. Så vi håber på lidt skygger også og sådan lidt. Sliksamling. Vi skal ikke slik. Det er usundt. Vi kører for resten af FIFA pointsene. Kom så. Det var godkendt. Vi fik en hero. Det var sindssygt. Det var ikke så sindssygt. Der kan jeg fornemme, at vi ikke har sikret noget. Nu skider jeg så også, fordi jeg bare er travlt umiddelbart. Men ja, vi gemmer. Der hvis det ikke sikret noget, gætter jeg på. Måske så skulle det være 80 rated eller andet. Ja, vi har sikret 80 rated. Okay. Vi kan åbne en 4-5 stykker af dem her. Kom så, EA, please. Det er en board. Ja, nu begynder man at blive hype over board. Det er en Alexandro. Han har vi allerede packet en gang, ved jeg det. Men ikke det bedste i verden. Vi gemmer bare. Både en masse rares, som vi har bare gennem i klubben på grund af det der. Nå, EA, nu stepper I lige op igen. Vi ved godt, at vi har fået en hero, men kan vi ikke lige få et lidt mere? En lille rule breaker. Det er ikke en rule breaker. Det er ikke engang en board nemlig. Er det en City Goo? Det er simpelthen 82 rated. Ikke i orden, EA. Ikke i orden. Okay, jeg havde også været svært ved at brokke, når man har packet en hero. Det må jeg sige. Det er svært at brokke sig, men det var selvfølgelig ikke lige Ginola. Det var det ikke. Det kan man jo godt. Det kan jeg godt sige. Det er jo fair sag. Vi har kun en mere simpelthen. Og det bliver en board i den her, så vi har kun én chance tilbage for at få en rule breaker. Carrasco. Han gik for meget i starten. Det gør han nok ikke med jer. Vi gemmer. Op med jer. Sidste pakke. Kom så. Vi kører afsted. Kom nu, EA, please. Det er kun et board. Ej, altså, Arasabi, det er det ikke engang. Det er Bonucci, okay, 85 rated, men ja. Okay. Så ja,
Det er simpelthen det, man kunne få ud af 12k FIFA points cirka. Det ved jeg ikke. Hvad vil I vurdere ude i kommentaren? Hvad vil I vurdere? Synes I det var worth it? Synes I ikke det var worth it? Jeg vil rigtig gerne høre nede i kommentaren i hvert fald. Og igen, kæmpe skud til Shoxy, fordi jeg måtte åbne. Det betyder sindssygt meget. Fik opakket vores første heroes, så prøvede vi det. Ikke nogen rule breakers desværre, men stadig mega nice og mega fedt. Så det kan det godt være, hvis der er nogen i fremtiden, der sidder og måske godt kunne tænke sig at tilføje FIFA points, og egentlig alligevel bare gerne vil åbne ved nye promos, så kan det jo selvfølgelig være, at vi også gør det i fremtiden. Så kan vi se. I hvert fald så var det her, vi fik ud af de 12k points. Som sagt, var det worth it? Var det ikke worth it? Det vil jeg rigtig gerne høre. Ellers så tror jeg ikke, der er så meget mere for den her gang. Husk selvfølgelig at smide videoen et like, hvis I kunne lide videoen. Det betyder rigtig meget for mig. Subscribe til kanalen, hvis I mere til mig i fremtiden. Og ja, så tror jeg ikke, jeg har mere for den gang. Se ellers ved. Åh, kan.